Det er overhovedet ikke perfekt. Jord, sagde Firkant. Det er meget værre. Han gik tilbage til arbejdet. Han arbejdede og arbejdede og arbejdede og arbejdede. Han havde fået hele blokken væk. Der var intet tilbage. Han var kun omringet af sten. Den modsatte af perfekt er, men det her, det er. Ja. Jeg må blive op hele natten og finde det her ud. Firkant faldt i sten. Næste morgen, Firkant vågnede op meget våd. What's the spell? He just was upset. Han var meget sur. Hvad har jeg lavet? Jeg skubber blokke. Jeg laver dem ikke. Jeg er ikke noget genial. Siger det. Jeg er tidligt. Nej, sagde Firkant. Er du færdig? Siger det. Cirkel så ned. Det var så flot. Det var fantastisk. Det er perfekt, sagde Cirkel. Det er? Ja, siger Cirkel. Det er? Spurgte Firkant. Ja, sagde Cirkel.